Det er det selvstændige salgsselskab TVR, der sælger reklametiden på TV2. TVR ligger i Hellerup i København, og det er herfra, man er i kontakt med de ca. 500 annoncører, der viser reklamer her på kanalen. TVR, det er Kim Jørgensen. Goddag. Undgå det sammen. Det var godt. Sidste år modtog TVR ordre på knap 30.000 reklamespots. Det er TVR, der har ansvaret for indholdet i de enkelte reklameblokke. Det har man til gengæld ingen indflydelse på hos TV2 i Odense. Her sørger man blot for, at reklamerne kommer i luften til tiden. Hvad skal det være? I would like one. Skal jeg? For gerne. Hvis en annoncør ønsker at reklamere i den bedste sendetid på TV2, kan det koste op til 120.000 kroner for 30 sekunder. Det er mange penge, så det er naturligvis vigtigt, at annoncørerne ikke laver fejl. Vi har haft et tilfælde med en annoncør, det var en stor dansk detailhandelskæde, som fejlagtigt fik booket en reklame med tilbud på solcreme, og det skulle have været tilbud på vandmeloner. Det betød så, at kunderne strømmede ud i butikkerne landet over for at købe solcreme til favorabel pris, og ulykken var så, at butikkerne var fyldt med vandmeloner. Og det fik selvfølgelig økonomiske konsekvenser for annoncøren, og det fik også det skabte også irriterede forbrugere. TV-reklamen virker stærkt, og derfor må der ikke ske fejl af den slags, hverken fra annoncøren eller fra vores side. For at undgå fejl har TVR og TV2 opbygget et meget sikkert system til afvikling af reklameblokkene. Allerede når en annoncør ringer og bestiller en visning, registrerer Kirsten det i et centralt EDB-system. Kunden får kort efter en oversigt over, hvad der er bestilt, så man kan fange eventuelle uklarheder med det samme. Det er godt, jeg faxer en bekræftelse til dig. Det er godt, tak. Hej. Senest 4 dage før visningen modtager TVR reklamespottet fra producenten. Tak skal du have. Carsten registrerer det i EDB-systemet, og så skal båndet til kontrol. Der er simpelthen lavet en lovgivning for TV-reklamernes indhold. TVR er sat til at forvalte den lovgivning, og det gør vi på den måde, at vi gennemser hver eneste reklame og vurderer hver eneste reklame i forhold til lovgivningen. Og vurderer vi, at den er ulovlig, så afviser vi den til udsendelse på TV2. I 1993 har vi vurderet 2600 færdigproducerede reklamer, og af dem har vi afvist 29. Når båndet er godkendt hos TVR i København, sendes det med posten til Kvægtorvet i Odense. Her tjekker Erik reklamespottets tekniske kvalitet og går båndet klar til visning. På udsendelsesdagen får Erik via et modem i Odense oplysninger om dagens reklameblokke fra det centrale EDB-system hos TVR i København. Han laver en diskette med alle informationerne, og den anbringer han sammen med reklamespottene i TV2's afviklingsmaskine. Det er en slags elektronisk jukebox med plads til 1000 bånd. Der kan ske tekniske fejl under afviklingen, så Erik laver allerede om formiddagen en sikkerhedskopi af alle blokkene. Samtidig sender han via en direkte billedforbindelse alle reklameblokkene til København. Her tjekker Carsten så, at alt er, som det skal være. Båndarkivet, det er Erik. Ja, goddag, Carsten. Jeg lige tjekker reklameblokkene til aften. Og de er i orden? Ja, tak skal du have. Hej igen. Lige inden reklamerne skal sendes i luften, laver TV2 i Odense en sidste sikkerhedskopi. Så kører backup'en. I 1993 bliver alle reklamer afviklet uden fejl hos TV2 og TVR. Men selvom sikkerheden i systemet er høj, kan der ske uheld, som man ikke er herover. Det kan ske, når der sker udfald på sendemasterne. Og det kan være ret alvorlige fejl, for de kan ramme en eller flere reklameblokke på samme tid. Og vi går ind og giver erstatning til annoncøren i sådan nogle situationer. Og det kan være en dyr affære, for der kan faktisk ligge op til 1 million kroner i en enkelt reklame.